Når du springer over den, så prøver du på hele vejen op til spejlet, så skrål igennem ned om den grønne orange bagefter. Ja. Jamen, jeg har så meget respekt. Altså, det er sjovt at se, for man kan bare se, at den er bare kold. Nå, men jeg har jo ikke noget på ryggen. Nej, det er bare jeg har jo ingenting. Det er løsspringning, ja. Ja. Godt. Så overkroppen holder bare derop, støtter ham. Han skal nok klare ærter. Lige præcis. Ja, ja. Er du bare sikker?